Go Party. Splinter nye DVD fra hele Danmarks Ras. Følg Ras på en meget travl fridag og kom bag scenen og se ting, som du med garanti aldrig har set før. Inklusiv bog med nye billeder af Ras, taget i Barcelona. Se hele Kast din hen op koncerten optaget live i København. Plus Splinter nyt nummer. Få hele historien om Ras fortalt i billeder. Let's Go Party på DVD og VHS nu.